God dag altså, og velkommen til en, øh, en ny episode af Off Season. Det er ved at være noget tid siden, jeg har uploadet en af, af dem her. Øh, jeg er ikke helt sikker på, hvorfor. Øh, jeg ved, en af grunde har været til, at de gange har været over, sådan, for eksempel, der har jeg kun haft mulighed for at filme på min telefon det synes jeg er kvaliteten af videoen, og så har jeg ikke lyst til at lave den, og så tænker jeg, at jeg skider ikke filme, og så i slutningen, så har jeg ikke nok fået det til at lave video. Så det har været nogle af grunde til, at jeg ikke har haft et ordentligt kamera, men når jeg er hjemme, så har jeg, kan jeg få lov til at bruge min brors kamera. Min eget kamera er i stykker lige nu, men hans kamera er rigtig, rigtig fint, så det bruger jeg, når jeg har, har, mulighed for det. så jeg tænker bare, at vi skal måske lige komme rundt om The Basics igen, for at vi ikke har været i gang i så længe er stadig det samme, lige nu eller den her uge selv lige nu det er den sidste uge, en, en deload som jeg skal ind i, i i dag lige nu laver jeg kommentarer på, på søndagen altså min off dag, øhm, så næste uge har jeg en, en deload uge øhm, det har været en, øh, en god fase synes jeg, øhm, lavet en masse, masse progression, rigtig rigtig mange øvelser hvilket jeg er rigtig glad for, og så har jeg fundet nogle øvelser som jeg ikke har været så glad for før som virkelig har, man kan sige hvor teknikken virkelig har siddet øh, som jeg er blevet rigtig rigtig glad for Øhm, hvilket er super fedt. Der er for eksempel en øvelse som hip thrust, som er en sindssygt god øvelse, når man mangler lidt smule størrelse på ballerne. men øhm, jeg har ikke været så stor fan den siden, men nu har jeg fundet et ordentligt setup, og hele skidtet sådan sidder den bare lige i skabet. Øhm, mine Mac Crows øhm, ligger på, nu skal jeg lige huske, jeg kan huske dem helt korrekt. Øhm, protein 185, den øh, rykker sig ikke, det er stort set om jeg kutter eller bulker, den holder sig omkring 180. Kulder, der ligger på 420, hvis jeg ikke husker helt forkert, det er den eneste, jeg har sådan... En lille smule off med, jeg kan huske om det er 410 eller 420, øhm, jeg tror det er 420, og har fedt det ligger på 91, eller jeg siger bare 90 gram. Øhm, det er lidt omkring 3300 kalorier, så gider ikke så regnet det ud, går det sådan op på skærmen, hvis jeg husker det, men det er cirka 2250 300 kalorier. Stadig i en cardio. Yes, skide godt. Øhm, man kan sige, at vi lige en også, så der er ikke rigtig brug for det. Min vækst stiger rigtig, ret, ret langsomt. Øhm, den her uges øh, Wayne's, egentlig mærkeligt nok igen, det er noget, jeg aldrig nogensinde har prøvet. Øhm, jeg tror, 5 ud af 7 af mine indvejninger i den her uge har været præcis 73, kilo, og der har været fra mandag til fredag, hvor Øhm, lørdag var 72,7 og i dag søndag var 72,9 øhm, så stort set den samme vægt hele ugen øhm, på cirka 300 klor, så jeg regner med at vi nok stiger en, en lille smule næste uge måske nogle ekstra coral data ville være rigtig rart øhm, men det må vi øh, lige se på, med moroten og stedet sammen ellers øh, en anden som kører rigtig, rigtig godt lige nu, det er romæns dødluft øhm, det her er det tungeste by meget jeg nogensinde har gået på på den her øvelse Um, før det her, um, altså i sidste uge, der havde jeg kørt 115 for alle sæt af 7. Um, hvor træning før, der havde jeg kørt alle sæt af 6. Men så tænkte jeg, jeg føler, jeg har en rigtig, rigtig god dag. Jeg var på, alt føles let. Jeg havde ordentligt pop, pop. Um, det der, når man spænder ballerne. Uh, så tænkte jeg, jeg hopper bare op til 120, og så ser hvordan det går. Uh, jeg fik et enkelt sæt af, af 6, og så resten fik jeg for 5. Uh, det skal lige siges. Det kommer jeg til at se senere. Jeg har en hvad hedder et andet træning, hvor jeg starter. Med ved Romans den her træning, lige de så før, der starter med back squat 5 sæt 5, så der er en, man kan sige, en lille træthed, en lille fatig. så til min sidste bentræning, der starter med romansk Stødløft, der fik jeg alle sæt for 6. og jeg kan huske, da jeg startede min lignbult sammen med Morten, der tror jeg, jeg kørte 105 for sæt af 6, så på... Ja, hvad er vi oppe på? En 10 11 12 uger måske nu, Måske en lille smule længere end det. Øhm, så har jeg stedet ca. 15 kilo og fået en, en bedre teknik, så der er ikke øh, noget sæt på det Det kører sindssygt godt. Øhm, her ser I øh, benpres. Ikke med super meget vægt, men det er meningen, at det skal være med 4, 3 eller 4 sekunder negativ. Øhm, jeg kører den bare meget, meget langsomt. Mine ben er ikke så lange. <laughs> så det der med at køre den så langt, hvad hedder det? Øhm, langsomt. Så kan det godt være en lille smule, lille smule svært, når jeg har så kort ben jeg rammer vidt lidt bunden af, man kan sige, jeg rammer bunden af maskinen, så jeg ikke rigtig kan køre længere, men jeg synes også, den føles rigtig godt. Øh, overall kører også rigtig fint endnu. nu. Ja. det er en, en, en øvelse, jeg, jeg tidligere har haft meget fokus på, så fik jeg lidt ondt i albuen, så stoppede jeg fuldstændig med at lave stort set nogle presøvelser, hvis det ikke var i Smith. men, men man kan sige, at min, min PR tidligere var 4 sætter 2 med kilo, så det er sådan det tungeste, jeg nogensinde har haft på, på, hvad hedder det, var overhead press, men nu kører jeg for sæt af 5, det gør i hvert fald i den her uge med, med 55, øhm, på en, en langt lavere kropsfix, så det vil jeg også sige, er en, en kæmpe PR, vil jeg, er super fedt, og ingen smerter i albuen, hvilket er rigtig, rigtig dejligt. Øhm, <coughs> sad i, hvad hedder det, silver på programmet, jeg ved ikke, den her har været en lille smule mærkelig, det kan lige sige, at den her fase, de gange jeg har været over søndag, så har jeg brugt en, man kan sige, at et andet setup men det her, har normalt bruger jeg altid enten, hvad hedder det, kettlebells, det gør jeg her, når jeg træner på telefonvej, og så hos min kæreste, så kan jeg have et setup, hvor jeg kan bruge håndvægt i stedet for, hvilket jeg synes jeg er en lille smule rar, men ikke fordi kettlebells ikke virker. Nu har jeg så trænet et center derovre, eller oppe i Stockholm, hvor de har en seal row bænk med en, en stang, der har sådan en bue på midten, så man kan trække ekstra hvad hedder det, højt, uden man med rammer bunden af, af bænken. Så den har jeg brugt de gange, hvor jeg har været derovre. Jeg har stadig holdt mig til 1-2 rir i første sæt, og så se, hvordan det her, man kan sige, folder sig ud derfra. Men det har været lidt lille smule svært at lave sådan direkte progression, når det ikke har været præcis samme øvelse. Det er ikke, fordi det er super vigtigt, de gange, jeg har været derhjemme og har lavet den, man kan sige, som øvelse, som jeg har lavet. Så har jeg så fokuseret på at lave progression der. Så ja, den her ikke noget, jeg har lavet. Altså, Flat Dumbbell Press er ikke ligefrem noget, jeg har lavet meget med. Jeg synes, den, den, kører okay. Det, der så er lidt mærkeligt med den, fordi jeg ikke har lavet så meget, da jeg kan lave stort set samme vægt på incline. cline øhm, men det er igen, hvis man vender sig til det, så tror jeg også, den her den vil stige meget, meget hurtigere end... Øhm, hvad kan man sige? Øhm, den vil stige hurtigt, når jeg først vender mig til at få en... Øh, ja, man kan sige, vender mig til øvelsen. Så ellers kørte den meget fint. Jeg havde lidt problemer med, med albuen i den. Øh, men jeg tror igen, jeg skal have fundet mig en, en lidt bedre teknik, end den jeg har nu. Øhm, Ja, yeah, det må jeg lige kigge på til. Jeg ved ikke, om det kommer videre til næste fase, men det må vi lige uh, se på. Ellers uh, jeg skulle ikke rigtig hvad jeg skulle snakke om det synes jeg, at jeg har gået mig igennem det hele. Um, jo. Um, jo, dødløft for satan. Da jeg startede. Um, dødløft har været på programmet. Uh, ikke kun i den her fase, men fasen før det. Um, der havde jeg dobbelt dødløft, Deløft, um, hvilket er man kan sige, en øvelse, man ikke lige, lige, lige frem, kan smide lige så meget væk på. Øhm, det er, hvor man stopper under knæet på vej op, over knæet på vej ned. Øhm, og så fasen efter, som har været den her, der har jeg fået normalt udløft på igen. Og det startede egentlig øhm, <laughs> ikke skide godt, fordi jeg overdøvede min stykke sindssygt meget og kørt 150 for et sæt af 5. Jeg skulle lave sæt øh, 5 sæt af 5. Øhm, så jeg kørt et sæt af 5, fatiggede mig selv fuldstændig og var nødt til at hoppe ned på 140, som også føles rigtig, rigtig tungt. Nu har jeg fundet lidt bedre teknik. Jeg har begyndt at tage min store indånding i toppen af løftet i stedet for i bunden. Jeg sætter stadig min hofter mellem hver, hvad hedder det gentagelse, men det der med at tage min, min, min store indånding og i toppen gør det lidt nemmere at kunne, kunne fortsætte at holde min, min tightness. Jeg bliver ikke så, man kan sige, black out, jeg bliver ikke så forpustet, når jeg gør det, hvilket synes jeg hjælper rigtig, rigtig meget. og så begynder alle mine, min at ligne hinanden mere. Så så 105, 152,5 for 5 gange 5 med mindst en tilbage i tanken. synes jeg er rigtig, rigtig godt. <tryk> Rigt, rigtig, rigtig godt. jo, her er en øvelse til folk, der måske ikke, har, så, så jeg ved, ikke kan mærke at deres baglov så meget i lang lægkød. prøv de kablerne. Den er sindssygt god. Det er sådan et, næsten et krampeagtigt godt squeeze, man kan få. Um, bare fokusere på at skubbe hoften ned i jorden samtidig med at du skubber man kan sige din overkrop op, um, så du virkelig skubber hoften ned i jorden. Um, det betyder også at du selv range of motion bliver lidt for forkortet, For hvis du kan trække din hæl hele vejen over til din baller, så den, uh, din hofte ikke presser ned i jorden. Um, det vil du også kunne mærke, hvis du uh, gør det rigtigt. Så problem, lidt problemet i man kan sige jeg har her i vores fitnessråd, det er at den lying vi har. Den er ret billig. To uh, to be honest, så man kan sige der hvor den sidder fast øhm, med skruerne øh, eller med møtrikkerne den er sådan lidt løs hvilket gør at den pude, man lægger på øh, skæv så det ene ben øh, lige vores i hvert fald det er til højre det starter tættere på kroppen men øh, hvad hedder det det er til venstre så man trækker skævt så man skal enten lægge skævt øh, på bænken for at få man kan se en, en ens range of motion eller skal man køre normalt og så er det ene ben arbejder med det andet hvilket er rigtig sandt øh, så jeg er lidt mere fan af at lægge den på gulvet der, fordi jeg kan gøre den lidt mere jeg kan lave den en lille smule mere man kan ikke sige ens på hver side så den føles også en lille smule mere sådan fokuseret på baglåget det bliver ikke så meget øh, svingerundt øhm, som jeg synes det gør lidt på den anden øhm, ja, det er meget svært at, for, at, at forklare hvis man ikke har prøvet den øhm, den lange lægkode -like vi har i, i fitnessur for den er også sådan selve puden er sådan lidt løs den hedder ikke fast man kan bevæge den en lille smule ved også at man kan sige selve jeg er lidt irriterende at lave på, øh, på den lying leg um, så vi så der, alle 4 6 100, til 4, 6 med 120. Vi så også en uh, celebration arm lige der, uh, fordi jeg var ret glad for, at det egentlig kørte så fint. Um, lige til den her træning, hvilket jeg have træning i går, min venstre lyske var en lille smule mærkelig. Det var også derfor, at jeg ikke kunne lave walking lunches, som i uh, det er normalt det, jeg skal supersætte det her med. Um, fordi da jeg prøvede at lave opvarmning med lidt kropsvægt, så sagde min lyske, nah man, og så det havde den ikke lyst til. Squat føltes egentlig fint nok, men det der med, med, man kan sige, skridt frem, hvor det ene ben var mere i fokus, det havde den ikke så meget lyst til. Jeg har også selv de her, hvad hedder det, squats, jeg skulle bare have været øhm, normale squats med 3 sekunders eccentrisk, og så supersæt med walk lunges jeg har skiftet dem lidt ud, fordi jeg føler, at øh, pause squats føles lidt mere naturligt næsten. vægten føles, eller jeg er nødt til at sænke vægten selvfølgelig, fordi jeg laver den pause, men jeg føler, at min teknik er med skabet, der mindre form breakdown. ikke fordi jeg tror, at et pause vil man mere, give mere hypotrofi eller noget, det føles bare langt bedre, og jeg har meget med lyst til at lave det, når jeg skal man sige, i gang. Øhm, så det bare 3 sekunder centrisk, cirka lille, lille sekunds pause i bunden, så cirka for sæt 8. jeg køber bare 90 kilo. Det er ikke super meget, men igen, jeg er også lige begyndt at squatte igen, og jeg har aldrig nogensinde været en, en stærk squatter. Men lad os se, min teknik er så meget fin ud. Så det var egentlig det, vi nåede, og så vil jeg egentlig gerne sige mange tak, fordi I med. Husk at leave en like. I don't bag 2018 pull up to my high school in the jack Bottle in a passenger, and cash all in the bag tryna turn baby no money into baby hella bands. Uh uh I do this, you stupid, I got all the juice I ain't talking about who